I en meget nær fremtid, så vil vi se supermennesker, vi vil se AI, og vi vil se helt nye arter. Mennesket, der har teknikken, det vil være de nye guder. Det er dem, der kan kreere, som sagt, både nye arter og robotter, og ændre på mennesker på alt muligt andet. Det er den fremtid, vi kigger ind i. Kan vi som mennesker overhovedet overleve? Har vi overhovedet en chance i det her nye samfund? Det bliver spændende at se. Velkommen til Den Halve Sandhed. I dag der skal vi snakke om Yuval Noah Harari. Det er en mand, jeg har fulgt i cirka 5-6 år, og han bliver mere og mere tydelig. Og hvem er han så, den mand? Jamen, han blev sådan til, eller lad os starte et andet sted. Lad os sige, han egentlig startede som historieprofessor og arbejdede for det hebraiske universitet i Jerusalem. Og så skrev han en bog, som hed Sapiens. Og så blev han altså den helt store stjerne på den store stjernehimmel. Lige pludselig så blev han kendt af alle. Og hvad er det, han taler om? Jamen, i Sapiens, der har han faktisk en kort historie om evolutionen, om hele den menneskelige historie, om hvordan vi er nået hertil. Og det, han taler meget om, det er, at vi er en fuldstændig tilfældig algoritme. Det vil sige, der er ingen Gud, der er ikke noget som helst andet. Vi har ikke en sjæl, intet som helst. Vi er som sagt helt tilfældige. Og han bruger blandt andet nogle eksempler også, hvor han fortæller om, hvorfor mennesket vandt verdens herredømme. Og det er blandt andet ifølge ham, at fordi vi på et kollektivt niveau er bedre til at samarbejde end dyr. Altså langt bedre end for eksempel en abeflok. Vi er i stand til at samarbejde, som sagt, meget bedre. Han har så efterfølgende, den første bog, Sapiens, den blev skrevet i 2015, og som sagt, så gjorde den ham til stjerne. Allerede i 2016, så lavede han en form for en efterfølger, som hedder Human Deus. Og det er et kig ind i fremtiden, som han ser det. Og nu er det, jeg synes, det begynder at blive en smule uhyggeligt. Fordi noget af det, han snakker om, det er især sådan noget som hacking af mennesker. Og vi kan allerede nu, ifølge ham og flere andre globalister, der kan vi allerede hackes. Så det er altså ham, vi skal snakke om. Og han blev født i 1976 i Israel. Og som sagt var han historieprofessor, og så gik han ind, og så lavede han en Ph.D., hvor hans emne det var militær strategi, og så det enkelte individ. Og det har han altså også lavet en masse publikationer på. Og som sagt, så bliver han jo fulgt af alle globalister. Han er personlig rådgiver for Klaus Schwab. Det vil sige, at han har denne mands ører. Han bliver hyldet af Bill Gates, af Bezos, af Branson, af Obama, af alle disse globalister. De hylder ham. Samtidig så ser vi, at han er ude i alle de mest prestigefyldte universiteter i hele verden, hvor han ikke bare holder taler. Han laver også alle mulige workshops og alt muligt andet. Det er ham, man nu begynder at lytte til over hele verden. Og jeg synes, nogle af hans teorier, de er direkte farlige. Han var også hovedtaler hos World Economic Forum i år. Og hvad er det, han igen også taler meget om? Jamen, han taler meget om de her algoritmer. Han taler meget om AI. Han taler meget om supermennesker, at vi nu som sagt kan kreere en helt anden type, både mennesker, helt andre identiteter, helt andre arter, og vi vil komme til at se masser af robotter. Så han ser en helt ny fremtid. Fremover vil vi ikke eje vores egne tanker.
Vi vil være styret af algoritmer. Og det er sådan, så ifølge ham, så har vi ikke mere brug for følelser. Vi har ikke brug for kærlighed mere. Vi har ikke mere brug for angst. Vi har ikke mere brug for alle de her følelser. Og vi har ikke mere en sjæl. Det var ting før i tiden, som vi kunne bruge, som var vigtige for os, da vi var mere primitive, vi er nu. Men i dag, ifølge ham, så ved vi, at vi er en tilfældig algoritme. Og vi behøver ikke disse ting mere. Han mener også, fordi at Gud ikke mere eksisterer, så mener han som sagt også det her med, at vi jo ikke selv mere er herre over alle de her følelser og ting, vi har. Så mener han sådan set også, at demokrati, det er heller ikke noget, vi skal beskæftige os mere. I dag så er det sådan noget med, at vi skal være brugbare. Og hvis ikke vi er brugbare, jamen så er vi ubrugelige. Og hvad gør man med ubrugelige mennesker? Jamen, man kan vælge at kassere dem, eller man kan lytte til noget andet, han sagde. Han sagde, at vi vil have alt for mange mennesker, alt for mange ubrugelige mennesker. Og hvad skal vi gøre med dem? Jamen, måske skal vi bare give dem drugs og computerspil. Og så har han et andet eksempel fra sit eget liv. Og det er, at som ung mand omkring 15 års alderen, der var han skrubhamrende forvirret omkring sin kønsidentitet. Han kunne simpelthen ikke finde ud af det. Og det var først, da han var 21 år, at han fandt ud af, at han var homoseksuel. Og han sagde, at jeg ville godt have ønsket, at jeg dengang kunne have spurgt en algoritme, og den ville have sagt til mig, prøv at høre her, du er homoseksuel, lev med det. Og så mener han jo også, at vi skal bruge algoritmer, når vi snakker forhold. Fordi som sagt, kærlighed synes han ikke er det er ikke vigtigt mere, og det er ikke tidssvarende mere. Så han har et andet eksempel, faktisk fra hans eget liv med hans egen mand. Da hans mand kom for en del år tilbage og sagde til ham, at nu skal det her forhold, det skal føre til noget videre. Enten så skal vi giftes, eller også så skal vi ikke bruge mere tid på det. Og så er det, han siger, tænk hvis han kunne have spurgt en algoritme. Lad os nu sige, at algoritmen siger, prøv at høre her, det er fuldstændig fantastisk. I er det bedste match, der overhovedet er. Men tænk nu, hvis algoritmen sagde, det her, det skal du droppe. Du kan få det meget bedre med en anden mand. Hvor blev kærligheden af? Hvor er kærligheden i alt det her? Mennesket er lige pludselig blevet det nye store produkt. Jeg kan fortælle en sjov historie om, at Israel, de solgte stort set deres befolknings oplysninger, efter de var blevet vaccineret, til Pfizer. Og Pfizer bruger det til at lave nye vacciner. Og hvad har vi ellers set? Vi har faktisk set det igennem notifikationer og alt muligt andet meget, meget længe. De kan track os på GPS. De ved, hvor vi kører hen. På alle lederkanter. De ved, hvad vi foretager os, fordi de har styr på vores købemønstre også i dag, fordi vi bruger vores dankort og alt muligt andet. I dag lever vi i et fuldstændigt overvågningssamfund, og vi ved jo, hvad det er, de godt vil. De vil rigtig gerne have, at vi får skudt en chip ind i hånden, i højre hånd. Og i den, der skal ligge vores pas. Der skal ligge vores bankkort og bankoplysninger. Der skal ligge hele vores medicinalindustri, eller vores oplysninger om medicin. Og så skal der også ligge alt det her nye omkring vacciner. Og så er vi jo endnu mere styret, fordi hvad hvis vi ikke opfører os ordentligt? Hvad hvis vi ligesom siger, ah, det her det er jeg ikke helt vild med, eller man siger, den her regering er jeg ikke så glad for. Jamen, så kan de lukke og slukke for jer. Og hvis jeres købemønstre ikke rigtig passer dem, fordi nu skal I huske, nu bliver det styret med algoritmer, og vi ved jo, at de ikke vil have os til at spise så meget kød, og de ved, hvordan vi vil have os til at spise, jamen så kan de simpelthen lukke for, at vi kan købe til forskellige produkter. Vi ser Elon Musk og flere andre arbejder med Neolink til hjernen. Og de har jo, hvad skal man sige, nogle gode argumenter. De siger, ja, men så kan vi tracke sygdom i god tid, og vi kan behandle i god tid. Ja, men hvad hvis de bruger det til at styre vores tanker, vores følelser og vores handlinger? Vi så her for nogle år siden i Danmark, at personoplysninger, de var blevet solgt videregivet til Kina. Så det er jo nok noget, der har stået på længe. Mennesket er det nye produkt. Vi er det største produkt overhovedet.
Når vi nu tænker på, at han siger, at vi mennesker ikke har en sjæl og følelser og kærlighed og alt sådan noget, det sådan set er ubrugeligt, så kan jeg ikke lade være at tænke på noget, som man i hvert fald før i tiden, i mange, mange år har snakket om. Og der snakkede man med, at vi mennesker, eller snakker om, at vi mennesker, vi bruger ikke det fulde potentiale i vores hjerne. Og der er noget, der siger mig, at vi aldrig kommer til at lære at bruge alt det, vi kan, komme til en højere bevidsthed, fordi man nu i stedet for går ind og hacker os, og man går ind og ændrer alt det, vi kan, vi skal kobles op på computer og alt muligt andet. Hvordan skal vi dog så nogensinde lære vores virkelige potentiale? Han har blandt andet også sagt, at det kan godt være, at vi er den sidste generation af denne type mennesker. Er han antichrist? Han hvisker i hvert fald alle globalisterne i øret. Lidt ligesom slangen gjorde i Eden. Den hviskede i øret på Eva. Tag en bid af æblet, og du får kundskaben. Tak for i dag. Tak fordi I fulgte med. Og som altid, så vil jeg jo opfordre til, at I følger os. Og I må også gerne både dele og like. Og I må meget gerne donere til os. Vi er fuldstændig frivillige. Vi tjener ingen penge. Pengene går til udstyr. Det går til, at vi bliver meget mere professionelle. Og vi kan levere mange flere nyheder til jer. Så tak for i dag. Tak fordi du så med. DKDocs.tv leverer uafhængigt web-tv og er et gratis alternativ til mainstream-mediernes narrativ. Vi har brug for dig. Bliv fast støtteabonnent med vores Subscribestar eller giv en donation via GoFundMe. Gå ind på DKDocs.tv og se hvordan.